Velkommen til denne her gennemgang. I dag kaster vi os over en bunke tekniske dokumenter, du har delt med os, om noget ret centralt i de fleste hjem, især når det bliver koldt udenfor. Vores varmesystemer. Vi skal kigge på, hvordan de virker, hvordan man måske kan spare lidt på energien, og hvad de forskellige tekniske dele egentlig laver. Materialet er fyldt med tekniske detaljer og beskrivelser, måske lidt tørt, sådan med første øjekast, men der gemmer sig altså viden, som kan give nogle aha-oplevelser, og måske endda spare dig penge på varmeregningen. Vores mål er ligesom at give dig et klart overblik over maskineriet bag varmen i et, lad os sige, typisk enfamiliehus, lige fra varmekilden til den varme, du mærker fra radiatoren. Præcis. Opvarmning er jo en kæmpe post på energibudgettet i et hus, og det har jo direkte betydning for din komfort i hverdagen, ikke? Så vi kigger på det hele. Fra selve husets evne til at holde på varmen, altså isolering og tæthed, til de forskellige typer anlæg, de centrale komponenter som kedler og ekspansionsbeholdere, og ikke mindst, hvordan systemet reguleres, så det kører både effektivt og, sikkert. Okay, lad os prøve at pakke det her ud. Først det store billede. Varmeregulering og potentialet for energibesparelser. Det er jo ret indlysende, kan man sige, at det er smart at regulere varmen. Mindre forbrug er godt for både økonomien og, klimaet. Men kilderne peger på, at der ligesom er en logisk rækkefølge i, hvordan man griber det an. Ifølge de diagrammer og beskrivelser, vi har kigget i, så kan man opdele teknikken bag opvarmningen i sådan cirka 3 hovedområder. Det første handler faktisk slet ikke om selve varmeanlægget. Nej, men om husets klimaskærm. Altså, hvor godt huset er til at holde på varmen. Det dækker over isolering i vægge, tag og gulv, vinduernes kvalitet og hvor tæt huset sådan set er. Helt rigtigt. Og det andet område, det er så selve systemet til at producere og fordele varmen. Altså den enhed, der laver varmen, typisk en kedel, i dag måske en varmebombe, ikke? Og så distributionssystemet, altså rørene, der transporterer det varme vand rundt, og måske en varmtvandsbeholder til brugsvandet. Og det tredje område, som er ligesom toppen af kransekagen, det er selve styring og reguleringen af varmen. Det spænder lige fra helt simple termostater på radiatorerne til mere avanceret automatik, som for eksempel kan sænke temperaturen om natten for at spare energi. Og her er der altså noget ret fascinerende, som kilderne virkelig hamrer fast: isoleringens altafgørende rolle. Okay. Før man overhovedet begynder at tænke på at finjustere, at der måske udskifte selve varmeanlægget, så skal man have styr på husets isolering og tæthed. Man kan sige, det er fundamentet. At sætte et super effektivt varmeanlæg ind i et dårligt isoleret hus, det svarer jo lidt til at hælde vand i en si. Energien, den fosser bare ud. Et nøglebegreb her, som materialet introducerer, det er U-værdien. Den beskriver, hvor meget varme, der slipper ud gennem en kvadratmeter af en bygningsdel, for eksempel en ydervæg eller et tag, for hver grads forskel mellem temperaturen inde og ude. Og her gælder det simpelthen, jo lavere U-værdi, desto bedre holder den her bygningsdel på varmen. Og kilderne har nogle ret illustrative tabeller, der viser det her i praksis. De sammenligner U-værdier og det energiforbrug, der så følger med, opgjort i, hvor mange liter olie man bruger per kvadratmeter om året for forskellige typer konstruktioner med forskellig isolering. Ja, lad os lige tage et eksempel derfra for at gøre det helt konkret. En gammeldags uisoleret ydervægge træ, den kunne måske have en U-værdi omkring 2,0. Okay. Det svarer til et årligt varmetab på ca. 20 liter olie for hver eneste kvadratmeter af den væg. Men hvis man så efterisolerer den samme vægkonstruktion med, lad os sige, 150 mm moderne isolering, så dykker U-værdien altså dramatisk til omkring 0,26. Og olieforbruget, det falder til kun omkring 2,5 liter per kvadratmeter om året. Hold da fast. Det er jo næsten en tiendedel. Her bliver det virkelig interessant. Se lige potentialet der. Fra 20 liter til 2,5 liter olie per kvadratmeter vægsvej. Hvert eneste år, bare ved at isolere ordentligt. Ganger man det op med alle ydervæggene i et helt hus, så taler vi jo om en kæmpe besparelse, både i kroner og øre og for miljøet. Det understreger virkelig pointen om at starte med klimaskærmen. Okay, så med et velisoleret hus som fundament, lad os kigge ind i selve maskinrummet. Kedlen. Dens job er jo basalt set at overføre varmen fra det brændsel, man nu fyrer med, traditionelt olie eller gas, til det vand, der så cirkulerer rundt i centralvarmesystemet og ud til radiatorerne eller gulvvarmen. Inde i kæden, der sker den her varmeoverførsel ifølge materialet på 3 forskellige måder.
For det første ved stråling. Flammen inde i brænderen sender jo varmestråler ud, lidt ligesom solen, og de rammer så de indvendige metalflader i kedlen, de såkaldte hedeflader. Ved oliefyr står strålingen faktisk for en ret stor del, omkring 40%. En sjov detalje er, at koldere flader åbenbart absorberer mere stråling. Den anden og ofte vigtigste måde er konvektion. Det handler om de her meget varme røggasser, der dannes ved forbrændingen. Når de her gasser strømmer igennem kedlens indre passager og rører ved hedefladerne, ja, så afgiver de deres varme. Det er lidt ligesom den varme luft fra en hårdtørrer, kan man sige. Konvektion står for hovedparten af varmeoverførslen, især ved gasfyr, hvor flammen ikke stråler helt så kraftigt som en olieflamme. Her kan det være helt op til 85%. Og den sidste brik i det puslespil er så varmeledning. Varmen skal jo fysisk ledes gennem selve metallet i kedens vægge og hedeflader for at nå ud til vandet, der er på den anden side. Men hvorfor er det nu interessant at kende til de her processer? Jo, det handler jo om kedens effektivitet, altså hvor god den er til at fange energien fra brændslet og overføre den til vandet, i stedet for bare at sende den ud af skorstenen som varm luft. Designet af kedens indre, hvordan hedefladerne er formet, om der er specielle røgrør eller lameller for at øge overfladearealet for konvektion, det er derfor helt afgørende for, hvor økonomisk kedlen er i drift. Det er ikke bare en simpel metalkasse, det er jo en avanceret varmeveksler, og et smart design betyder direkte lavere varmeregning for dig. I den sammenhæng nævner kilderne også kort en teknisk standard for radiatoranlæg. Den sætter blandt andet en øvre grænse for, hvor høj en vandtemperatur man må regne med i systemet under normale forhold, typisk omkring 110 grader C. Det er et sikkerhedsaspekt, kan man sige, der sikrer, at tingene ikke løber løbsk. Okay, så varmen er effektivt overført til vandet i kedlen. Hvordan kommer den så ud i stuerne? Det er jo distributionssystemets opgave. Materialet deler igen et typisk varmeanlæg op i 3 logiske dele. Først den varmeproducerende del, altså kedlen, varmepumpen eller hvad man nu har. Så kommer den varmefordelende del. Det er netværket af rør, der fører det varme vand rundt i hele huset. Hvis det nu var et luftvarmesystem, ville det i stedet være et kanalsystem, der fordeler den varme luft selvfølgelig. Og til sidst har vi så den varmeafgivende del. Det er de enheder, der rent faktisk leverer varmen til rummene. Mest almindeligt er det jo radiatorer eller slanger til gulvvarme, men det kan jo også være specielle ventiler, der blæser varm luft ind. Når vi snakker om de klassiske centralvarmeanlæg med radiatorer, som de fleste jo kender, så støder man i kilderne på 2 grundlæggende måder at forbinde radiatorerne på. Etstrengs- og tostrengs-anlæg. Lad os lige se på forskellen, for den har altså praktisk betydning. Forestil dig et etstrengsanlæg lidt som perler på en snor. Vandet løber fra kedlen ind i den første radiator, ud af den og så videre til den næste, og sådan fortsætter det i en lang serie. Okay. Konsekvensen er jo så, at vandet gradvist bliver køligere for hver radiator, det passerer. For at få den samme mængde varme ud af radiatorerne sidst i rækken, skal de derfor være fysisk større end de første. Det kan gøre det lidt mere tricky at få en helt jævn varmefordeling i huset og at indregulere systemet helt præcist. Diagrammerne i materialet viser jo, hvordan det kan se ud. Okay. Det lyder lidt som om den sidste radiator kan risikere at være lidt, lunken. Hvad så med tostrengs-anlægget? Er det bedre? Præcis, det er lidt udfordringen med enstrengs. I et tostrengs-anlæg er det anderledes. Her er radiatorerne koblet parallelt. Det betyder, at der løber et rør med varmt vand frem til alle radiatorer, det er fremløbsrøret, og et andet rør samler det afkølede vand op fra alle radiatorer og fører det tilbage til kedlen. Det er returrøret. Aha. Hver radiator får altså vand direkte fra hovedvejen, kan man sige, og sender det brugte vand tilbage til en anden hovedvej. Fordelen er jo, at alle radiatorer i princippet får vand med nogenlunde samme høje temperatur. Det giver en meget mere ensartet varmeafgivelse i hele huset og gør det markant lettere at indregulere, altså justere flowet til hver radiator, og også nemmere at bygge til system senere, hvis man for eksempel renoverer og vil tilføje en radiator. Kilderne viser forskellige måder at føre rørene på i et tostrengs-anlæg, alt afhængigt af husets konstruktion. Man kan for eksempel føre fremløbs- og returrør oppe på loftet, og så trække mindre rør ned til radiatorerne, eller man kan føre dem ned i kælderen eller under gulvet og trække rør op.
Valget afhænger tit af, hvad der er mest praktisk at installere i den konkrete bygning simpelthen. Det er faktisk et godt lille aha-øjeblik om rørføring der. Måden huset er bygget på, og hvor man nemmest kan skjule de her rør, om det er oppe under taget eller nede i gulvkonstruktionen, det bestemmer simpelthen, hvilken variant af tostrengssystemet, der giver bedst mening. Det er jo meget logisk, når man tænker over det. Lige præcis. Og når vi nu taler om vand, der strømmer i rør, så er der et ret fascinerende aspekt ved, hvad der egentlig driver vandet rundt. I rigtig gamle centralvarmeanlæg, altså før man begyndte at bruge cirkulationspumper systematisk, udnyttede man et fænomen kaldet naturligt drivtryk eller termisk opdrift. Okay. Det er baseret på et simpelt fysisk princip. Varmt vand er en lille smule lettere, har lavere massefølge end koldt vand. Det betyder, at den søjle af varmt vand, der stiger op fra kedlen i fremløbsrøret, den vejer en lille smule mindre end den tilsvarende søjle af afkølet vand, der synker ned i returrøret. Denne lille vægtforskel skaber et lille bitte tryk, som var nok til langsomt at skubbe vandet rundt i systemet, helt uden en pumpe. Kilderne beskriver kort det her princip. Interessant nok var de gamle indstrengsanlæg faktisk ret gode til at fungere med dette naturlige drivtryk. Variationer i trykket påvirkede alle radiatorer i strengen nogenlunde ens. I moderne tostrengsanlæg, især når der så er en cirkulationspumpe, som jo skaber et meget kraftigere tryk, der bliver det til gengæld vigtigere at indregulere systemet omhyggeligt. Ja, selvfølgelig. Man bruger typisk radiatorventilerne til at justere modstanden, så hver radiator får den rette mængde vand. Ellers risikerer man jo, at de radiatorer, der er tættest på pumpen, får alt for meget vand, mens de fjerneste får for lidt. Okay, det giver god mening. Men altså, et system med varmt vand under tryk, det lyder også som noget, der kræver lidt styr på sikkerheden. Vand udvider sig jo, når det bliver varmet op. Hvad gør man ved den ekstra volumen, så rørene ikke springer? Godt spørgsmål. Her kommer en af systemets helt centrale sikkerhedskomponenter ind. Ekspansionsbeholderen. Man kan tænke på den lidt som systemets lunge. Okay. Dens opgave er netop at optage den ekstra volumen, der opstår, når vandet varmes op og udvider sig, så trykket i anlægget holdes inden for nogle sikre rammer. Uden den ville trykket jo stige faretruende. Der findes ifølge materialet 2 grundlæggende typer. Den ældste er den åbne ekspansionsbeholder. Det er bogstaveligt talt en åben beholder, som skal placeres som det absolut højeste punkt i hele anlægget, tit op på loftet. Når vandet udvider sig, så stiger vandstanden simpelthen i denne åbne beholder. Det er jo simpelt, men ulempen er, at vandet har direkte kontakt med luften, og det betyder, at der kan komme ilt i centralvarmevandet, hvilket øger risikoen for rost og korrosion inde i rør, kedel og radiatorer. Derfor er den lukkede ekspansionsbeholder langt mere almindelig i dag. Inde i denne lukkede metalbeholder sidder der en gummimembran. Den adskiller centralvarmevandet på den ene side fra en pude af luft eller typisk nitrogen for at undgå ilt på den anden side. Smart. Ja. Når vandet så udvider sig, presser det på membranen, og luftpuden bliver komprimeret og giver efter, kan man sige. Fordelen er mange. Den forhindrer ilt i at komme ind i systemet, og den kan placeres meget mere fleksibelt, ofte lige ved siden af kedlen i bryggersid eller kælderen. Det er dog helt afgørende, at den har den rigtige størrelse. Den skal være stor nok til at kunne håndtere vandudvidelsen i netop dit anlæg. Kilderne nævner, at der findes tommelfingerregler for dimensionering, baseret på anlæggets type og effekt. Og hvad nu, hvis den her ekspansionsbeholder fejler, eller trykket af en eller anden grund alligevel er ved at blive for højt? Findes der en nødbremse? Ja, absolut. Det er her sikkerhedsventilen kommer ind. Den er en livsvigtig komponent. Dens eneste formål er at åbne og lukke vand eller damp ud af systemet, hvis trykket overstiger en forudbestemt sikker grænse. Den fungerer som en allersidste skanse. Kilderne understreger vigtigheden af, at den er typegodkendt og korrekt mærket med oplysninger om producent, type, åbningstryk og hvor meget vand eller damp den kan lukke ud. Der er også bare helt afgørende krav til installationen. Den skal have en vis minimumstørrelse for at kunne aflede trykket hurtigt nok. Og meget vigtigt, der må aldrig være en hane eller ventil mellem kedlen og sikkerhedsventilen, som ved en hejl kunne lukkes. Nej, selvfølgelig ikke. Sikkerhedsventilen skal altid have fri adgang til at mærke trykket i kedlen. Og så skal dens afblæsningsrør føres et sikkert sted hen, typisk til et gulvafløb, så man ikke risikerer skoldning, hvis den en dag skulle åbne. Der er altså tænkt over sikkerhed. Godt.
Materialet nævner også et par andre små, men alligevel vigtige komponenter. Ja, der er et par stykker, der ligesom hjælper med at holde systemet kørende optimalt. For eksempel manometret. Det er simpelthen anlæggets speedometer for tryk. En lille viser, der konstant viser det aktuelle vandtryk i systemet. Det er vigtigt at kunne holde øje med, at trykket ligger i et rigtigt leje, typisk et sted mellem 1 og 2 bar, når anlægget er koldt. En anden smart lille ting er den automatiske luftudlader. Luft i varmerørene er en rigtig dårlig ting. Det kan give irriterende klukkelyde, det kan forhindre vandet i at cirkulere ordentligt, og dermed give kolde radiatorer, og så øger det risikoen for korrosion. Luft samler sig typisk på systemets højeste punkter, og her kan en automatisk luftudlader altså selv lukke den indespærrede luft ud. Og endelig er der drifttermostaten, ofte kombineret med en overkovssikring, nogle gange samlet i en enhed, der kaldes en DTO. Drifttermostaten er den knap, du typisk bruger til at indstille, hvor varmt vandet i kedlen skal være. Overkogssikringen er så en ekstra sikkerhedsanordning, der slukker helt for kedlen, hvis temperaturen af en eller anden grund skulle blive faretruende høj, typisk lige under kogepunktet. Den har ofte en indbygget differens, så kedlen først starter igen, når vandet er kølet et vist antal grader ned. Super, nu har vi vist styr på de vigtigste tekniske dele og sikkerheden. Lad os så vende tilbage til det, der ligesom startede det hele, energibesparelserne. Udover at isolere huset godt, hvad kan man så gøre ifølge kilderne? Materialet peger nu på, at udskiftning af en gammel, utjent kedel med en moderne, højeffektiv kedelunit kan give en ret markant besparelse i sig selv, potentielt 30-35% lavere olie- eller gasforbrug. Det er jo værd at tage med. Men, og kilderne understreger det igen, det er sjældent den bedste løsning at begynde at pille ved selve kædens egen isolering for at tune den. Pointen er stadig. God isolering både af selve huset og af kæde og varmerør, det er helt afgørende for at minimere spild. En anden stor synder, når det gælder varmeforbrug, det er jo simpelthen rumtemperaturen. Den generelle anbefaling lyder på omkring 20 grader Celsius i opholdsrum, men for hver eneste grad, du skruer ned for termostaten, kan du altså spare omkring 6% på varmeregningen. Og det til noget. Ja, det løber op. Og så nævnes natsænkning igen, altså det der med at sænke temperaturen et par grader om natten, eller når man ikke er hjemme. Det batter åbenbart mest i huse, der ikke er super godt isoleret, fordi varmetabet der er størst. Lige præcis. Og så er der et interessant begreb, kilderne kalder basisvarme eller gratisvarme. Okay. Det dækker over den varme, der kommer gratis ind i huset fra andre kilder end selve varmeanlægget. Det er solens stråler gennem vinduerne. Det er kropsvarmen fra de mennesker, der opholder sig i huset. Og så er det spildvarmen fra elektriske apparater som køleskab, fryser, tv, computere, belysning, alt det der. Denne gratisvarme dækker faktisk en overraskende stor del af husets samlede varmebehov, især i overgangsperioderne, forår og efterår. Det er ret vigtigt at have med i baghovedet, når man tænker på, hvor meget varmeanlægget egentlig behøver at køre. Og det leder os til et sidste vigtigt punkt fra materialet, kedeltemperaturen. Rigtig mange traditionelle varmeanlæg, de står bare og kører med en konstant høj kedeltemperatur året rundt, måske 80 eller 90 grader Celsius. Men i virkeligheden er det ofte kun nødvendigt med så høje temperaturer i de absolut koldeste uger af vinteren. Ja, det giver mening. Resten af året, og det er jo det meste af tiden, kan en lavere temperatur, måske ned til 60 grader Celsius, eller endda lavere end nogle systemer, være fuldt ud tilstrækkeligt til at holde en behagelig rumtemperatur. Fordelen ved at sænke kedeltemperaturen, når det er muligt, er, at man reducerer det, der kaldes tomgangstabet. Det er det varmetab, der sker direkte fra selve kedlen og fra de varme rør ud til omgivelserne, f.eks. i kælderen eller bryggesid, også når der ikke er et aktivt behov for varme ude i radiatorerne. Jo varmere kedlen og rørene er, jo større er dette spild. Ved at justere kedeltemperaturen ned, så den passer bedre til det aktuelle behov, minimerer man altså dette unødige tab. Så hvad betyder alt det her for dig, der lytter med? Jamen det korte svar er, at der er meget at hente ved at forstå og justere dit varmesystem. Sørg for, at huset er ordentligt isoleret. Vær bevidst om rumtemperaturen. Og overvej, om kedeltemperaturen kan justeres ned i perioder, hvor der ikke er brug for fuld power, så at sige. Målet er jo at tilpasse systemet til det faktiske varmebehov for at spare energi og penge, uden at det går ud over din komfort.
Så hvis vi lige skal samle trådene fra denne her gennemgang af de tekniske dokumenter, hvad er så de vigtigste ting at tage med sig? For det første, og det kan næsten ikke siges for tit, isolering, isolering, isolering. Det er altså fundamentet for alvorlige energibesparelser. For det andet er det nyttigt at forstå forskellen på enstrengs- og tostrengs distributionssystemer, da det påvirker, hvordan varmen fordeles og mulighederne for at regulere det. Vi har også set på de her kritiske sikkerhedskomponenter, ekspansionsbeholderen, der håndterer vandets udvidelse som en lunge for systemet, og sikkerhedsventilen, der er systemets nødbremse mod for højt tryk. Og endelig har vi fået bekræftet, at der er håndgribelige besparelser at hente ved at regulere både rumtemperaturen og kæletemperaturen aktivt, så de matcher det reelle behov og minimerer spild. Og som en allersidste tanke til dig, der ligesom bygger videre på alt det her. Vi står jo midt i en kæmpe omstilling af, hvordan vi opvarmer vores huse. Fossile brændstoffer som olie og gas er jo på vej ud for fordel for grønnere alternativer som varmepumper og fjernvarme. Men selvom selve varmekilden skifter, så forbliver alle de principper, vi har talt om her, vedrørende effektiv varmedistribution fuldstændig centrale. Det er rigtigt. Et velisoleret hus er stadig lige så vigtigt for en varmepumpe som for et oliefyr. Og et korrekt dimensioneret og omhyggeligt indreguleret distributionssystem, altså din rørede radiatorer eller din gulvvarme, er stadig helt afgørende for at få den grønne varme effektivt ud i huset og sikre god komfort med et lavt energiforbrug. Mange nye varmekilder, som for eksempel varmepumper, de arbejder bedst ved lavere fremløbstemperatur end traditionelle kedler. Så det provokerende spørgsmål til dig er dit nuværende distributionssystem, din rør, dine radiatorer, klar til den fremtid? Kan det levere tilstrækkelig varme effektivt, også når vandet måske ikke er helt så skoldhedt, som det plejede at være engang? Tak fordi du lyttede med på denne tekniske, men forhåbentlig oplysende gennemgang af varmesystemer, baseret på det materiale, du har delt med os.